Og velkommen til Vibekes 5 minutter om ADHD og autisme. I dag vil jeg fortælle om den fede måde at skælde ud på. Jeg har fortalt om, hvordan du ikke skal skælde ud. Og nu vil jeg fortælle om den fede måde at skælde ud på. Jeg var på en konference i Aarhus, en ADHD-konference engang for mange år siden, hvor ham, som var taler, han fortalte om, hvordan han havde nogle udfordringer i sin sammenbragte familie. Fordi man måtte ikke skælde ud på konens søn, som ikke var hans søn. Og han havde virkelig gået og gransket sin hjerne for, hvordan han egentlig kunne gøre det her. Fordi at den her søn var, som mange andre teenagebørn var, sådan lidt tjusket omkring sin oprydning efter sig. Og han fortalte så om, hvordan han gjorde det. Jeg har selv kopieret den mange gange herhjemme, efterhånden som jeg fik teenagebørn. Men det han fortalte, det var, når han for eksempel kom hjem fra arbejde, så kunne han godt finde det her franskbrød, som den her teenager, han havde været i gang med at skære ud. Man kunne godt se, at der var skåret nogle skiver, der lå både brødkrummer og en kniv, og franskbrødet var ikke inde i posen. Så kunne man se, at han havde flyttet de der skiver til et andet sted i køkkenet. Og der har han så stået og smurt dem, for der lå også krummer, og der lå så en smørkniv og noget smør. Og så havde han måske båret dem over til køkkenbordet foran køleskabet, hvor han havde hældt noget juice op og spildt lidt, og kartongen stod uden prop på, og så videre. Kunne han sådan følge hans spor rundt i køkkenet. Og den her mand, han tænkte sig, hvad skal jeg nu gøre? Fordi jeg må ikke skille ud på ham, så bliver jeg min frue sur, og det her, det kan jeg ikke leve med. Så han tog alle de her ting, så han gik ind og glattede konens søns dyne der, og så lagde han franskbrødet og kniven og krummerne og smøret og smørkniven og tjuskartongen, og det hele lagde han ind på hans seng sådan pæn orden. Og så den her teenager, han kom hjem, så siger han, hvad sker der, mand? Hvad har du lavet på mit værelse? Hvad er det for noget svineri? Og så sagde han stille og roligt med rolig stemme, jeg kunne bare se, at du ikke var færdig, så jeg tænkte, jeg ville hjælpe dig til at kunne gøre det færdigt, så du havde det lige ved hånden. Jeg skulle bruge køkkenbordet nemlig. Og vi grinte alle sammen, da han fortalte på den her konference, hvor vi sad mange hundrede mennesker. Men dengang havde jeg ikke teenagebørn, men det fik jeg. Og så var det bare, det slog mig, hvor fed en måde det var at gøre det på. Mine drenge, de kan godt vente videre ud af øjnene, når jeg kommer hjem og siger, hvem har gjort det, hvorfor er der ikke, og sådan ting. Men hvis jeg ikke siger noget, og bare går ind i deres seng og lægger den der karton iste og kammerjunkeæsken og den tomme mælkekarton, hvad det nu kan være, bare lægger det ind i deres seng. Og nogle gange så putter jeg det sådan, så det ligger lidt under dynen og ser hyggeligt ud. Og i starten så sagde de jo, ligesom ham, som der blev fortalt om i historien der, hvad laver du, mor? Sikkert noget svineri. Men det siger de aldrig. Vi har aldrig skældt ud dialog nu. Det er bare sådan en, ups, undskyld, mor. Jeg gør det nu. Og jeg er jo sådan set ligeglad, hvornår de gør det. Fordi det ligger i deres seng, og ikke på mit køkkenbord. Jeg gør det med alle mulige ting. Ikke, jeg har endnu ikke præsteret at putte brødkrummer ind i deres seng. Men det er en fantastisk måde at skælde ud, uden overhovedet at åbne munden på. Fordi jeg fjerner fuldstændig konflikten. Hvis jeg nu står ude i køkkenet og råber, jeg vil have det her fjernet nu, jeg skal bage herude, og der ligger brødkrummer og iskartonger og alt muligt ruder, det skal væk nu. Så kommer der jo en teenager eller et barn med ADHD, trampen ud og siger, hvorfor skal det være nu og i, og der er allerede en sur dialog. Jeg fjerner fuldstændig dialogen. Når teenageren eller barnet med ADHD eller autisme, hvad det nu kan være, har lyst til at rydde op, så kan han jo gøre det. Han behøver ikke gøre det nu for min skyld. Det er ude af mit system. Den kommer vist ikke helt til at tage 5 minutter, den her. Men det er bare et godt råd. Prøv at... Og hvis nu barnet nægter at rydde Lego op, hæld det hele op i sengen. Det duer altså ikke til helt små børn. De skal lige kunne klare konsekvensen. Hvilket jo er en stor udfordring for mange børn med ADHD. At når de går i gang, så opererer de ret sjældent i konsekvenser. Og de kan heller ikke lære af, når det var det, der skete sidst, så det sker nok igen, eller det kan de, men det er sværere for dem, fordi de ikke beregner konsekvenserne. Så man skal, som alt hvad jeg siger, lige veksle og bare overveje, kan det du til mit barn det her? Men det dur til mine teenager, og det dur til mine børn med ADHD og autisme. Så nu er ideen givet videre. Husk, altid. Jeg kan aldrig sige noget om skæld ud, uden at sige det her. Husk altid, hvis du bliver sur, hvis du skælder ud, så husk at fortælle, at nu er du glad igen. Dit barn læser ofte ikke din mimik, og ser ikke, at nu smiler du, eller nu nusser du. Mærker det ikke på den måde.
Så husk altid at sige, hvor var det fedt, det blev gjort. Nu er jeg glad igen. Hej for mig.